Tænk grønt i hverdagen. Sammen når vi langt. Spar på strømmen. Gør det til en vane at slukke lys, skærme og elektronik, når du forlader et rum eller går hjem fra kontoret. Brug minimalt varmt vand, når du vasker hænder og skyller af. Skru ned for varmen. Sænk temperaturen til 19-20 grader på kontoret. Spar på brændstoffet. Kør miljøvenligt. Undgå tomgang.